Hej alle sammen. I dag er det blevet tid til, at jeg vil vise jer, hvordan jeg laver mit sådan hverdagslook, både med make-up'en, som jeg ser her, men også med mit hår, fordi det er sådan en frisyr, jeg nærmest altid har. Så ja, jeg tænkte egentlig bare, at jeg vil sådan chit-chatte lidt mere, uden rigtig at chit-chatte, men jeg vil snakke jer igennem den her sådan tutorial. Og så håber jeg virkelig, I nyder at se med lidt make-up tutorial, sådan lidt sommer-look. Det første, jeg starter med her, det er min Smashbox Photo Finish Primer Oil, og ja, det er en primer olie. Det lyder sådan lidt mærkeligt, men det er virkelig sådan lidt et mirakelmiddel. Du skal virkelig ikke sådan, nu sidder lige hernede, du skal ikke bruge mere end sådan et par dråber eller sådan noget den stil, selvfølgelig lige at putte i ansigtet, men hvis du har sådan et tør hud, eller sådan har en lidt dårlig huddag eller sådan noget, det har jeg en gang imellem, så er det bare som om den her, den sådan, det ved jeg ikke, så bliver bare godt igen det hele. Det er lidt sådan en sjov ting om den her primer oil, det er sådan virkelig, virkelig mærkeligt, men jeg har faktisk også brugt den i min hårspidser på et tidspunkt, så det er lidt sådan et, jeg ved ikke, sådan en ting, du kan have med og bruge det til sådan alting på en eller anden måde. Jeg ved ikke, det er sådan en ret lækker olie, den er ikke sådan meget, meget fedtet, som I kan se, så jeg synes bare, det er et rigtig godt underlag. Og så den foundation, jeg bruger, det er selvfølgelig bare min yndlingsfoundation, det er Rimmel's Lasting Finish Nude i farven Ivory, og jeg bruger altid den her, den fungerer bare altid. Og jeg bruger sådan en Beauty Blender Dupe-agtig fra Matas, fra M Cosmetics eget mærke. Egentlig blevet ret glad for den her, det har jeg også vist i en af mine blogs, den her, der har den her form, for den er virkelig, virkelig blød. Så den synes jeg bare fordeler det hele skide godt i mit ansigt. Så ja, det er bare lige det, vi gør. Det sidste stykke tid har jeg godt kunne lide min Makeup Forever Full Coverage concealer her. Og det er simpelthen, fordi den er vandfast, og i den her varme og sådan den her fugtighed, så ved jeg ikke, så det som om, at det må godt bare sidde fast, især sådan concealer under øjnene, for så synes jeg bare, at det creaser hele tiden. Så ja, jeg tager selvfølgelig bare en lille smule, fordi man kan også få for meget af den under øjnene, og lægger det på med fingeren, for det synes jeg giver det bedste sådan resultat, man kan bedre arbejde med på den her måde. Og den er selvfølgelig meget, meget dækkende, så det skal man lige sådan have i mente, men jeg kan godt lide den. Den dækker sådan virkelig alt, hvad man skal have dækket. Og den, jeg bringer den sådan en lille smule ned på kinderne, og så på eventuelt sådan urenheder og hvad jeg nu ellers lige har, ikke? Men ligesom man normalt gør med en concealer. Til hverdag, der bruger jeg faktisk altid min Rimmel Stay Matte Puder. Det er bare sådan en god standard puder, synes jeg. Sådan, det, man bliver ikke sådan 100% mat, men man bliver mattere, end man er i forvejen. Sjovt nok, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige i dag. Jeg er sådan helt gået weekend mode. Men ja, den lægger jeg sådan lidt over det hele, faktisk. Så plejer jeg altid at lave en lidt let sådan contour, og jeg bruger min Kat Von D, hvad hedder den, Shade & Light contourpalette. Og jeg bruger sådan den lyseste farve selvfølgelig, og jeg bruger den sammen med den børste, der faktisk ligesom sådan hører til paletten. Så fordi det er et hverdagslook, vil jeg selvfølgelig ikke have sådan meget contour, men jeg vil godt lige have sådan, så det giver lidt en skygge, som I kan se her. Så det er jo selvfølgelig bare noget med at tage noget produkt og få blendet ud, og så hellere sådan bygge op på den måde. Igen, fordi det er et hverdagslook, så det skal ikke være sådan alt for voldsomt, men jeg ligger i hvert fald sådan under kindbenet, som I kan se, det bliver sådan, det er ikke så perfekt skarp kontur, det er mere sådan lidt blendet og blødt look, så lægger jeg lidt op i tindingerne, men igen ikke så meget, fordi det kan komme til at se meget make-up-agtigt ud, og så lægger jeg så lægger jeg også lige lidt sådan her ned under sådan ved kæben. Som blush, der er det selvfølgelig en lille smule forskelligt, hvad jeg bruger, men den her, lige den her, den er fra Max Factor, og det er deres Cream Puff Blush i farven Alluring Rose, og jeg plejer altid at bruge sådan en lidt sådan rødbrun-agtig farve, så ja, det er ligesom den her. Så der lægger jeg det sådan lidt herude på mit kindben, lige over vores kontur, og nu kan jeg se, at jeg fik lige lavet en plet, den skal lige blende ud. Det tænker jeg, vi går lige videre til. Nu skal de finde det hernede. Det er nemlig min Body Shop Shimmer Waves i farven nummer 01, som er de flotteste sådan bronzy, ferskenagtige farver. Og jeg tager det bare med sådan en lidt lille børste her, og så bruger jeg det sådan over der, hvor jeg har lagt blush faktisk igen. Det skal ikke sådan være helt så perfekt. Men den giver noget farve, og den giver noget glød, så også sådan, man skal ikke have for meget blush på i forvejen, fordi så bliver det sådan for voldsomt. Men jeg kunne virkelig ikke leve uden den. Jeg tror, jeg bruger den nærmest hver dag. Jeg bruger den hver dag, faktisk. Den er virkelig, virkelig flot. Det er ikke alle dage, hvor jeg føler, at jeg også har brug for highlight, fordi der er noget glød i både sådan blushen og den her shimmer wave, jeg lige brugte. Men en gang imellem, så kan jeg godt lide, at der sådan er lidt ekstra. Så i dag der har jeg tænkt mig at bruge den her W7 Glow Commotion. Det er sådan shimmer highlighter og eyeshadow hedder den. Den er seriøst så vild, og det er sådan, den jeg har bare købt lige normalt. Den koster ingenting, W7. Så den har jeg faktisk brugt ret meget det sidste stykke tid på at overveje, hvor vild den er. Nu håber jeg, I kan se det lige så godt, som jeg kan i virkeligheden. Men ja, den ligger jeg selvfølgelig bare lige sådan på toppen af kindbenet igen. Man skal også passe på, at man ikke ligger for meget, for det er et hverdagslook. Og vi har lige lagt den der anden, hvor der også var noget glød i. But it's so pretty.
Så kommer vi lidt videre til sådan øjenbryn, og det første, sådan de to ting, jeg her bruger, det er fra Benefits nye sådan øjenbrynskollektion. Og det første, det er deres Brow Conditioning Primer, og den bruger jeg selvfølgelig som det første, fordi det er en primer. Så der rører vi lige sådan øjenbrynene igennem med den, det kan jeg meget godt lide. Når vi så lige har brugt vores primer her, så går jeg videre til den, der hedder Cabrow, som er sådan, den minder lidt om sådan en, altså en dip brow pomade. Ja, der er så mange, der laver dem lige for tiden. Jeg har den umiddelbart i farve 3. Jeg kunne godt bruge den i en farve eller to mørkere, men til et hverdagslook, så synes jeg ikke sådan, at det gør helt så meget, at den er lidt lys. Ja, så jeg bruger faktisk bare den lille børste der, eller pensel, der er med, fordi den kan du sådan sætte op i låget, og det synes jeg er meget smart, sådan let at styre. Så det gør jeg egentlig, og den har bare sådan en perfekt størrelse. Så dem tegner jeg selvfølgelig bare lige op nu. Mit spejl står godt nok lidt langt væk, men ja, dem tegner jeg bare op, som du vil tegne din øjenbryn op. Jeg kan konkludere ud fra det hele, at jeg ikke har sådan verdens bedste øjenbrynsdag i dag. Det er sådan typisk, når man skal filme. Men igen, altså jeg har det sådan lidt, når det er hverdagslook, så går jeg egentlig ikke helt lige så meget op i det, som hvis nu, at jeg skal til en fest, eller sådan, hvis jeg skal på arbejde, eller sådan noget. Så nogle gange kan jeg godt lide at have sådan meget optegnet øjenbryn. Men ja, det er et hverdagslook, så jeg overlever sgu nok. Så det næste, jeg lige bruger til at sætte den med, det er simpelthen min L'Oreal Brow Artist Plumper. Den er efterhånden meget, meget brugt. Jeg har den bare i den mørkeste farve. Men ja, den giver jo selvfølgelig også lige en lille smule til øjenbrynene, men det er ikke fordi, den giver sådan rigtig meget. Men det er også lige blevet tid til at prime mine øjenlåg her. Det er meget forskelligt, hvad jeg bruger. Nu bruger jeg bare lige min Urban Decay Primer Potion i dag, så øjenskyggen holder. Og øjenskyggelooket, jeg vil gerne have noget på i hverdagen, men det skal ikke være sådan alt for meget. Så lige sådan i min inderste øjenkrog og sådan på det inderste del af øjenlåget, der bruger jeg The Body Shop's Eyeshadow i farven 360 Gold Rosemans. Den er seriøst så flot, og jeg starter bare med ligesom at lægge den herinde og bringer den lidt op på øjenlåget. Mega pæn farve, den går bare til alting. Jeg har faktisk også brugt den som highlighter på kindbenene nogle dage, fordi den er sådan så pæn. Så har jeg også lige to øjenskygger for den her Sephora Vintage Effect Filter palette. Og den jeg har tænkt mig at bruge først, det er den der hedder Hashtag It's Vintage heroppe. I kan lige se mig der. Nå, men den bruger jeg. Nu skal vi lige have min øjenskyggepensel igen. Den bruger jeg så ligesom på den yderste del af øjenlåget, der hvor jeg ikke lagde den anden lige før. Så skal jeg også ned i min globelinje, og jeg tager den her, der hedder Coffee Break, også fra den her palette, som bare er en mat brun, og med en let hånd, så tager jeg den bare lige igennem globelinjen her. Og nu skal vi selvfølgelig til lidt mascara også. Jeg starter først med Benefit The Real Tinted Primer, som bare er den her mørkebrune primer, som jeg lægger et tyndt lag. Efter den, så tager jeg Benefit The Real's mascara, fordi at så matcher det hele. Og den er selvfølgelig bare sort, og den giver bare sådan fint, naturligt look, synes jeg. Hvis jeg skal have noget på læberne, så er det som regel bare noget meget naturligt. Nogle gange kan jeg godt tage en liquid lipstick på, eller sådan noget, i en ny farve. Men lige i dag, der har jeg bare tænkt mig at bruge den her Estelle Until Lip Balm i farven Blossom Beige. Så det er egentlig ikke en lipgloss, men den fungerer lidt som det. Det er mere en læbeformade. Og den har egentlig ikke vildt meget farve, men som I kan se, så gør den lige mine læber lidt nude. Så det er super naturligt. Så det var sådan set alt fra make-up looket. Nu vil jeg lige vise jer, hvordan jeg laver sådan min klassiske lille sådan top knot, sådan noget den stil. Jeg starter lige med at ræde mit hår igennem selvfølgelig, og så putter jeg som regel også lige lidt tør shampoo i, sådan for at det får lidt fylde, fordi det er sådan lidt flat på toppen, som I kan se. Så jeg har bare lige den her fra Colab, som er deres Extreme Volume Dry Shampoo, og det er sådan i New York udgaven. Så det putter vi lige i. Det elastikker, jeg sådan bruger, det er faktisk bare sådan nogle små gummielastikker, som jeg har købt normalt til sådan ingen penge. Og ja, det jeg så gør, det er, at jeg tager simpelthen bare lige sådan noget af det mit øverste hår. Nu er det sådan svært, for jeg lige har puttet en tør shampoo i, men vi prøver også lige frem alligevel. Jeg tager bare, altså jeg gør det overhovedet ikke perfekt, det er der selvfølgelig nogen, der gør, men når det sådan hverdags ting, så kan jeg godt lide, at det bare går lidt hurtigt, og det er måske lidt rodet, men ja. Når du har fået en sådan tot heroppe, du kan lide størrelsesmæssigt, så laver jeg faktisk bare lige en lille hestehale med det til at starte med. Og når du så har lavet din lille hestehale, så tager jeg som regel min børste og lige tuperer det lidt, for så synes jeg egentlig, at den ser pænest ud. Man kan også lade være, så kan den bare lidt sådan finere i looket, og så kan det også være lidt sværere at sætte pænt, så vi tuperer en lille smule. Når jeg ligesom så har fået tuperet lidt, så kan jeg lige køre lidt igennem, så det ikke er sådan alt for ulet. Og det jeg gør, det er faktisk bare, at så kører det lige rundt og laver en lille knold herovre. Og når jeg har lavet en lille knold, altså jeg har virkelig kun bare sådan kørt den rundt, så tager jeg selvfølgelig bare en lille ny elastik. Og jeg kan lige se, at jeg kan køre den igennem her.
Jeg har også nogle hårnåle, fordi at nogle gange kan den godt blive lidt mærkelig, men som regel er det nok bare med elastik. Jeg kan godt lide det bare med elastik, for så er det også lidt nemmere at få ud igen. Sådan der, det var faktisk sådan jeg laver en sådan, jeg ved ikke hvad du kalder den, sådan top knot ting, hvor du kun lige bruger sådan halvdelen af håret. Jeg ved ikke, nu kan I se den lidt fra siden. Jeg synes, den er sådan mega cute, og jeg bruger at gøre det altid, fordi du får lige noget håret op, og jeg har meget hår, så det er meget varmt. Så det synes jeg er fedt. Jeg har også helt vildt varmt herinde. Så kan jeg godt lide at lige tage en olie i min spidser. Jeg bruger den her Maria Nila True Soft Argan Oil. Så der tager vi bare lige et pump og putter i mine spidser hernede. Og når jeg har gjort det, så ser min frisyr, altså nu har jeg ikke lige fået det hele ved, men min frisyr, den ser simpelthen bare sådan her ud. Jeg er faktisk mega glad for den i dag, for den er virkelig perfekt. Nogle gange kan den godt blive sådan lidt nye, og så må man lige gøre det igen, men i dag, da den var sådan perfekt i første forsøg. Men ja, som I kan se, så har jeg lidt volumen hernede, fordi vi puttede tørshampoo i, og det synes jeg egentlig er meget vigtigt, for ellers så sådan bliver det sådan meget flat at kigge på. Så det var egentlig sådan et meget sådan klassisk Cecilie hverdagslook, både hår og makeup og det hele. Så jeg håber selvfølgelig, at I nød videoen her og kunne lære lidt af det. Men ja, husk i hvert fald at smide et kæmpe like og husk at abonnere på min kanal. Og husk at gå ind og nominere til Guldtuben, hvis I ikke allerede har gjort det. Altså sådan billetterne blev udsolgt på 8 minutter. Jeg er virkelig sådan der, what? Men ja, det er i hvert fald stadig tid til at nominere. Så det var sådan set alt for i dag. Så jeg håber, I nød at se med, og så ses vi snart igen. Hej.